sammen. Nå, nu skal jeg høre. Den praktiske del af musikfaget udgøres af både sang og samspil. Det er en meget central del af undervisningen, uanset om det er på C-niveau, B-niveau eller man hiver det helt op på A-niveau. Og den praktiske del udgør desuden halvdelen af karakteren ved en eventuel eksamen, hvis man ellers skulle overvære så heldig eller uheldig. Det kommer man på, hvordan man ser på det. Og det gør også en del af ens årskarakter. Sang og samspil er også et sted, hvor musik adskiller sig markant fra andre fag. Mange ser det som et ophold med, eller et frirum i den daglige undervisning, hvor man kan slippe bøgerne bare for en kort bemærkning i det mindste. Og udover det, så styrker praktisk musik også en lang række kompetencer, som de færreste fag kan være med på i lige så høj grad. For eksempel de sociale. Man lærer at være en del af et hold og et team, og bliver derved bedre til at samarbejde, i det man i høj grad er afhængig af hinanden. Det lærer man meget af. Også personlige kompetencer bliver styrket. Man lærer at overvinde en hel del af sig selv, overskride ens egne grænser i forhold til at stå foran andre og skulle levere et produkt, hvilket i høj grad er noget, man kan få brug for fremadrettet, på i forhold til koncerter, morgensamlinger, hvad det nu kunne være, men i højeste grad også i forhold til eksamener generelt. Så min påstand er faktisk, at man bliver bedre til at gå til eksamen ved at have praktisk musik. Den praktiske musik giver også mulighed for at snuse til en lang række instrumenter, man ikke er vant til at spille. For eksempel trommer, bas, guitar, og der er egentlig ikke nogen forudsætninger. Man kan behøver ikke kunne synge eller spille i forvejen. Det eneste kræver, det er, at man er villig til at prøve at indgå i en form for fællesskab på en anden måde, man måske er vant til. Hej, jeg hedder Lene. Jeg skal fortælle lidt om fagets teoretiske del. Når man starter på C-niveau, så starter man med at lære noder, nodeværdier, rytmer, intervaller. Alt det, der er musikkens alfabet. I musik arbejder vi med musikteori og musikgennemgang. Vi lytter til en masse værker, både klassiske og rytmiske, både nyt og gammelt. Og I bliver trænet i at udtrykke jer fagligt om musikken. Ikke om musikken er god eller dårlig, men hvilke byggesten den er lavet af. De forskellige musikalske kvaliteter. Rammerne for musikfaget er vide, og klasserne er med til at vælge, hvilke emner vi skal arbejde med. Om de har lyst til Madonna eller Mozart, Eminem eller Elvis, så er det noget, vi kan tage op. På B-niveau laver man typisk et musikprojekt. Et projekt, som eleverne er med til at skabe. Det kan være, at de skal lave musik til et filmklip. Det kan være, at de skal skabe deres eget hit. I øjeblikket er mine B-niveau-elever i gang med at lave deres eget hit i et program, der hedder Bandlab. Jeg hedder Henrik, og jeg underviser i musik. Eksamen i musik på C-niveau og på B-niveau består i begge tilfælde af to dele. Den ene del, det er en samspilseksamen, hvor holdet, eller hvis holdet er meget stort, så deler man det ind i grupper, går ind til eksamen og fremfører et nummer, de har arbejdet med i musikundervisningen i det sidste stykke tid før eksamen. Og der bliver man bedømt på ikke, hvor godt man spiller på sit instrument, det man skal selvfølgelig kunne spille, det man skal spille i nummeret, men man bliver mere bedømt på i, hvor godt man spiller sammen med de andre i gruppen. Det vil sige, at man lærer altså noget i musikundervisningen om, hvad det vil sige at spille sammen og lytte efter de andre, have en fornemmelse for sin egen funktion i gruppen og sit eget instruments funktion. Og det er det, som vi bedømmer jer på. Ikke hvor hurtigt I kan spille på jeres guitar eller jeres trommer osv., men hvor godt I spiller sammen med de andre. Efter man har været til samspilseksamen, så går man til individuel eksamen. Der skal man ind og fortælle noget om et emne, som man har arbejdet med i undervisningen. Det vil sige, at man trækker et af de emner, man har arbejdet med i undervisningen. Og så skal man fortælle om det, og man skal fortælle noget om, nogle musikeksempler fra det emne. Det kan være, at I har arbejdet med ham her, for eksempel, i musikundervisningen. Det kan også være, at I har arbejdet med ham her. Og hvis man har trukket ham her, for eksempel, noget om ham her, så skal man ind og fortælle lidt om, hvad det er for en type musik, han laver, hvad for nogle stilarter, det trækker på. Og jeg kan se, at der er nogle noder her også, kan jeg se. Nu er det så heldigt, at man i musikundervisningen faktisk har lært, hvordan man skal læse noder. Det er noget af det, som vi underviser i også. Og det skal man kunne lidt af, og det vil sige, at man skal kunne pege ned i noderne og sige, her kan vi se eksempler på, at Pharrell Williams' musik er sådan her, og der er de her stilarter i musikken osv. Der er selvfølgelig forskel på kravene til, hvor meget I skal for eksempel demonstrere, at I kan orientere jer i noget efter 1. G og efter 2. G. Efter 2. G har man jo haft væsentligt længere tid til at træne det, og man har lært noget mere teori osv. Man har også lavet en del mere samspil efter 2. G,
Så der er kravene til niveauet af samspilsnummeret jo selvfølgelig højere end på end i 1. G. Men under alle omstændigheder, eksamen efter 1. G og eksamen efter 2. G i B-niveau, de ligner hinanden. Hej, jeg er blevet bedt om at fortælle lidt om musik. Og det, jeg er allergladest for, det, jeg synes, der er bedst ved musikundervisningen, det er, at timerne er så meget anderledes end resten af undervisningen. Både afleveringerne og timerne, hvilket man får et lille break sådan fra den helt almindelige undervisning. Og det er super rart. Og det, jeg tager med mig fra undervisningen, er helt klart selvtillid. Fordi vi har jo skulle optræde foran skolen flere gange. Og bare det at stole lidt mere på mig selv, det er sådan er virkelig noget, jeg har fået med mig igennem musikundervisningen. Alle kan være med. Vi starter simpelthen fra scratch. Man kan vælge musik, uanset om man har forudsætninger, det vil sige uanset om man har spillet og sunget eller læst noder, eller haft nogen anden kendskab til musik før. Fordi vi lærer jer det i undervisningen, som vi skal kunne til eksamen. Hvorfor skal du vælge musik? Ja. Det skal du selvfølgelig, fordi det er pisse sjovt og hyggeligt. Velkommen til musik. Vi håber, vi ses.